Det er jo nogle af Danmarks sejeste kvinder, der bliver fejret med udstillingen her på Kvindemuseet i Aarhus. Altså, de vandt verdensmesterskabet i fodbold i 1971 over mexikanerne. En fantastisk sejr, som vi lidt har glemt. Og det er en skam, fordi om noget er de jo idoler for unge piger og kvinder, der kunne have lyst til at kaste sig ud i sportslige præstationer og ikke mindst spille fodbold. Så det er al grund til, at der nu er en udstilling om deres markante sejr, og at vi får dem fejret endnu en gang. Gennem årene, der man hele tiden skulle gå imod de her fordomme, at det var ikke sundt for kvinderne at spille fodbold, fordi det kunne ødelægge kvindeligheden og vores kønsorganer osv. Og det er ikke værd at se på, og der er hele tiden været nogle fordomme, og så man hele tiden skulle kæmpe mod den her fordom ved at vise dem, jamen vi kan jo godt spille fodbold, så ændrer vi så også mene de her drenge, ikke? Men i dag synes jeg, det er vigtigt, også selvom der er stadigvæk forskel, hvordan man opnår piger og drenge, lyserødt og blåt, at det er vigtigt, at man kan lige så godt, man kan dyrke den sport, man nu engang har lyst til. Og man skal have adgang til den sport, man har lyst til. Og fodbold, det er en sport, der samler, det er en fodbold, der populærer, og det er en meget, meget dejlig sport.